Jamen, til at måle mit blodsukker, der har jeg min Libra siddende her under armen, som har en lille nål siddende inde i huden, som så gør, at jeg kan måle mit blodsukker. Og det gør jeg så bare ved at scanne med en app, og så viser den så, hvad mit blodsukker er, og hvordan det har ligget og sådan noget. Jeg kan slet ikke mærke den nål, der sidder der. Jeg kan kun mærke, når den skal af, eller når jeg skal den på. Det er min PDM, som er til at tage min insulin. Og der har jeg så sådan en klods siddende her, med en lille nål igen, siddende inde under huden, som jeg så tager min insulin med. Og det gør jeg ved at bare trykke noget forskelligt ind her, hvor mange enheder jeg skal have, og hvor meget mit blodsukker ligger på, og så giver den mit insulin. Det er en kæmpe hjælp, især fordi at jeg har jo prøvet, at jeg skulle stikke mig i maven og sådan noget, og det var jo det kunne jeg virkelig ikke særlig godt lide, så det er en meget stor hjælp. Yeah.